Steffen, en rutsjebanetur og en lidt vanvittig fodboldkamp. Prøv lige at sætte på, på din oplevelse af den. Jamen, den var mere med power og mere rodet, end det var flot fodbold. Vi havde forsøgt at lave et hold med noget ny energi i dag, men også få nogle folk ind, der er dygtige på bolden, og havde håbet at kunne sætte det lidt bedre, men det var ikke en nem bane for drengen derinde i dag, og det blev mere power, men det jeg har fortalt dem derinde, det er, at der er én ting, man kan forvente, når man er i Viborg, det er, at man arbejder den der ud af bukserne, ikke? Så, og det føler jeg virkelig holdt godt i dag. Der blev kæmpe bragt. Det helt pæne spil, det var der lidt af, men ikke nok. Vi kommer godt igennem den modgang, da de får lavet mål, ikke? For det er en kæmpe mavepumpe, vi får, da de udligner til 1-1, da der mangler 5 minutter. Kommer fint igen og kommer til et par muligheder, og det er klart, at på en god dag, der havde vi vundet 2-1 på straffen, ikke? En kamp tættere på, det er stadigvæk helt lige. Hvad tænker du om kampen på søndag? Jeg tænker, det er forbudt for børn. Og alligevel håber jeg, at der kommer mange børn, fordi det bliver godt nok en forhåbentlig dejlig dag. Vi har lige talt om, at nu er vi en kamp tættere på det mål, vi hele tiden har gået efter. Og den tror jeg egentlig, vi havde købt, inden vi tog herover. Ikke på en uafgjort, men i hvert fald på 3 point, og de havde fået 3 point. Vi kan tage den derfra, ikke? Men vi er en kamp tættere på, og det bliver jo på mange måder fedt, tænker jeg, på folk udefra, for os andre, der bliver det håndværk, vi går ud og laver. Det handler om at gå ud og vinde over Brabrand, og jeg tænker fra den gang, vi mødte Brabrand tidligere, hvor folk rystede lidt på hovedet af, vi kun fik uafgjort dernede, så kan man begynde at tælle på, hvor mange point Brabrand har fået i foråret. De har gjort det virkelig, virkelig godt. Men alt andet lige har jeg også sagt til spillerne, hvis man gerne vil op, og det vil vi, og igennem de her playoff-kampe, så skal vi kunne vinde over dem på hjemmebane. Og hvordan ser du vores chancer? Gode. Rigtig gode. Nu er der jo igen nogen, der har fået lov at hvile lidt i dag. Nu kigger vi på, hvordan ser folk ud. Det handler om, det er, at vi har nogen, der er klar til at dø for trøjen. Og jo, der også skal spille fodbold. Jonas, 1-1 og et enkelt point med hjem fra HB Køge. Hvor tilfredse skal vi være med det? Jamen altså, vi står egentlig i en bedre situation nu, end vi gjorde før rundens kampe. Vi har nu kun én kamp tilbage, og vi kan stadig selv afgøre det, så det skal vi selvfølgelig være tilfredse med. HB Køge her, det er et svært sted at spille, og da vi så på kampprogrammet, da der manglede 5-6 kampe, der den her, den sprang også lidt i øjnene med, at det var måske en eller anden sted, den vi frygter ikke nogen, men det er et svært sted at spille, og det var kampen også bevis på i dag, at det var en lige kamp, hvor udfaldet kunne have gået begge veje, og men det er klart, med et brændt straffespark til sidst, så er vi lidt ærgerlige over, at vi ikke tager de 3 point. Ja, hvad var din oplevelse af kampen? Jamen altså, vi lider lidt under, at vi ikke får sat flere afleveringer sammen i holdet. Og jeg synes, at rent defensivt, der er vi komfortable derinde. Altså, der er en ekstrem tryghed inde på banen i dag. Alle de blev simpelthen bare for lukket i dag, og det var en fed ting at være en del af i dag. Altså, det var en holdpræstation, og hvis vi så tager det med på søndag, så vinder vi også den, og så skal vi klare det. Og der selv et par vigtige scoringer her til sidst. Er det til sidst, at rutinen lige trækker karakter? Ja, altså jeg vil sige, jeg har jo haft en lidt speciel opstart, kan man sige. Jeg har haft et efterslæb, men føler egentlig, at jeg gennem det sidste lange stykke tid har været klar. Og jeg har siddet og trippet på at få chancen, og den fik jeg endelig i dag. Og det var selvfølgelig dejligt for mig at få scoret. Jeg er selvfølgelig ærgerlig over, at det ikke rak til en sejr, men jeg er sgu klar. Og håber selvfølgelig, at jeg kan få en afgørende rolle her de sidste par kampe.